Alright, velkommen tilbage. Jeg har lige set Broliver spille geogesser. Og det er ikke på grund af ham, jeg spiller geogesser, det har jeg gjort lang tid. Men han filmer at spille geogesser, og så tænker jeg, det vil jeg også lige gøre. Det jeg synes, der er aller sjovest ved at spille geogesser, hvis man ikke ved, hvad geogesser er, så er det, at man bliver placeret et helt tilfældigt sted i verden, hvor Google har kørt, og så skal man gætte, hvor det er henne. Super simpelt på et kort. Og der er en masse ting, der kan hjælpe dig med det, og der er en masse med nogle landskaber, der er nogle pæle, der er noget, den side af vejen, man kører på. Lidt forskellige ting, der kan hjælpe dig med at fortælle dig, hvor du er henne i verden. Og det er kun det, man kender fra, når man går ind på Google Maps, og sætter den der lille gule mand, og siger, hey, jeg vil gerne lige se den her vej. Det er egentlig lidt det, GeoGuessr er, bare som et spil. Og det kan man gøre i hele verden. Man kan gøre det for eksempel her i Danmark. Det er det, jeg har tænkt mig at spille i dag. Hvorfor har jeg ikke liket den? Det ved jeg ikke. Det havde jeg gjort en gang. Det her, det er et kort, GeoGuessr selv har lavet. Et helt normalt sådan, map, som handler kun om Danmark. Det er det, jeg synes, det er sjovest at gøre. Og det, jeg vil prøve på i dag, det er at få en 25.000 score. Og det er min rekord. Ikke specielt god, heller ikke dårlig. Den er meget middel, vil jeg sige. Alle dem her, de er nogen, der er virkelig dygtige til GeoGuessr. Og har meget mere styr på, hvor ting er henne. Jeg har været tæt på at slå den et par gange. Har ikke gjort det endnu. 10 minutter og 21 sekunder. Jeg tror ikke, jeg vil prøve. Prøver ikke at slå den. Hvis jeg slår den, så slår jeg den. Jeg prøver ikke. Det er noget, man kan godt slå, hvis man virkelig er heldig. Og nogle gange, så ved jeg bare ikke, hvor stederne er henne. Men jeg synes, det er sjovt at bare lige spille lidt. Så lad os gøre det. Eller så bliver det en første lokation. Det er jo lidt et lortsted, det her. Ja, spændende. Meget spændende. Hvad fanden er det? Nå. Jeg spiller moving på de her. Det er, at der er 3 game modes i GeoGuessr. Man kan bevæge sig. Man kan spille ikke bevæge sig. Og så kan man spille. Man kan slet ikke noget. Så kan man ikke engang zoome eller padden. Eller skifte skærmen over. Eller zoome ind. Eller noget som helst. Det er jo det her, jeg synes, der er det fedeste ved GeoGuessr. Det er, at man får lov til at se, som dansker selv, får man lov til at se noget af Danmark. For eksempel den pæl der finder man ikke mange steder i Danmark, føler jeg ikke i hvert fald. Jeg har set personligt selv. Det er sådan et eller andet sommerhusområde, ser det ud til lidt at være. Eller sådan en kolonihave-agtig. Jeg ved godt, det ikke er kolonihave, fordi folk bor her, men I ved, hvad jeg mener. Og jeg har slet glemt Hjortsvej. Til foreningshuset Hjortsvej. Spændende. Okay, så det er Hjortsvej, Kildegården, og det er til Harstrupvej. Lad os se. Og det er jo bare at prøve at få den bedste score, som er 25.000. Og det er, 25.000, og man kan få 5.000 per runde. Får 5.000, hvis man er så tæt på, som man cirka kan være. Det er noget, den selv regner ud. Og så videre, og så videre. Nu skal vi snart finde ud af, hvor vi er henne i den her by. Jeg slår ikke min rekord allerede nu. Det kan jeg regne ud, fordi det har taget alt for lang tid allerede. Og det er sådan noget. Lige nu, der kigger jeg lidt efter, prøve at se, om jeg kan finde et skilt med et bynavn på, eller et vejnavn til nogle lidt større byer. Det hjælper tit. Gammel Skovlundevej. Det er jo sådan, at det er jo lidt småsvært at finde ud af helt præcis. Det kan godt ligne sådan noget, en lidt større by. Sjælland selvfølgelig. Men Skovlunde. Okay, vi er i Skovlunde. Skovlunde. Hvordan siger man det på sjællandsk? Skovlunde Kirkevej. Det må være omkring der, men hvor fanden er det? OB. Aalborg. Aalborg afdelingen. Men det er jo ikke i Aalborg. Ballerup Boulevard. Ballerup ved jeg jo godt, hvor det ligger hen. Det ligger jo her. Et eller andet sted der. Skovlunde, hold da op. Hvad siger du så? Og hvilken vej var det, vi var på?
Harstrup 3 km mod syd. Harstrupvej. Ned ad Harstrupvej. Harstrupvej. Så må jeg lige finde ud af Harstrup. Harstrupvej der. Harstrup. A.H. Kildegården. Så vi ikke noget af det? Uha. Den er ikke sjov. Da. Jeg har allerede glemt, hvad navnet var. Nej, det var Hjortvej. Hjortvej, godt. Det er svært, fordi det må nærmest være tæt på et eller andet sted. Og der er sikkert nogen, der bor her omkring. Den er træls, den her, fordi vi var jo for enden af noget. Askengen følte jeg lidt. Det var det Skovlunde Kirkegård, eller sportsplads, eller et eller andet. Skovlunde Kirkegård. Det er det Skovlunde. Skovlunde Bypark. Det er en kirkegård. Mærkelig kirkegård, hvis det skulle være. Det er det i hvert fald ikke. Inges kattehjem. Okay. Koldt, Inge. Var det koldt? Lige have sådan et lille kattehjem. Det er altså fedt nok. Det kan noget. Det kunne godt være her. Det vil ikke være dumt. Nej, det er vi nok ikke, men det kunne godt være. Men der er ikke noget, der hedder Hjortvej i nærheden. Fuck it. Pis. Og vi var faktisk bare i Harstrup. Den er træls. Jo. Ikke det værste gæt. Den var svær. Lad os spille videre. Det kan godt være, at vi kaster den her lidt væk. Okay. Vi er ude foran Kalsgårdvej. Kalsgårdvej. Det er også fordi, man kan bruge ufattelig lang tid på at lede efter det. Og jeg kunne nok også godt have fået det, hvis jeg ikke sådan virkelig prøvede, men eller ikke fordi jeg ikke prøver. Det skal ikke være sådan noget, jeg prøver ikke. Men mere bare sådan, hvad var det her? Kalsgårdsvej, ikke? Kalsgårdvej. Men det er mere sådan, at man kan jo godt finde ud af det, hvis man virkelig har lyst til at gå frem og tilbage, og hvis det var sådan en rekord, det skulle sætte, så havde jeg nok også prøvet lidt mere. Nu er det bare lidt mere for sjov. Øster Skovhus. Nogen der ved, hvad det er henne? Jeg gør i hvert fald ikke. Men her ligger tæt på Holstebro og Thisted. Rundkørsel, hvor man kan køre til Holstebro og Herning, men man kan også godt køre til Thisted. Så Holstebro og Herning ligger her, og Thisted, det ligger der. Det er lidt mærkeligt sted. 11.521'eren. Den må være her omkring. Og 189.18. Spændende. Nu ved jeg ikke, hvor langt væk det er jo. Fordi 189. Vi kigger på 11 til 521. Man kan jo sige syd for. Og det andet ligger jo øst. Princippet. Vi kan jo godt være heroppe af. Jo, der står, er det 18? Det er 18, okay. Så 18'eren ligger her omkring. Kører op her. Og fletter jo egentlig lidt ind sammen med 11'eren. Ja, det er 189 til Holster Bronx. Og 521 er den til Thisted. Det må godt være her omkring. Det vil ikke være dumt sted. Tæt på, fordi hvis man fortsætter, så kommer på 189, hvordan han? 189 her. Og så kan man dreje ind på 11'eren og 521'eren og på 189'eren og det går, altså den er ikke helt rigtig heroppe af, men det er ikke det dårligste bud, synes jeg ikke. Er det det? Nej, det vil jeg ikke sige, det er. Det synes jeg ikke, det er. Men jeg tror, jeg har brug for, at vi lige kommer lidt tættere på. For at se cirka afstand, og det er svært at vurdere. Men Skive og Vinderup, det var tæt på. Skive og Vinderup ligger nordøst for
Så vi er sgu da nærmest der. Ikke helt, fordi Vinderup ligger 14 km væk. Og lige langt nok væk. Men Skivevej. Jeg kører på Skivevej. Det var Storebrovej. Skivevej. Okay. Skal vi finde en rundkørsel. Så vi har været på Skivevej. Det kunne godt være den her. Kalsgårdvej. Hold op, mand. Vi må være lidt der. Og den. Bum. Så nemt er det. Lige finde ud af, hvad vejen hedder. Cirka hvad det var. Ikke dårligt at tage rundkørslen op ved Vinderup. Det er jeg overrasket over. Holstebro meget tættere på. Men det kan man ikke altid vide. Her kører vi ned ad Skovhavevej. Og lidt noget lort, som man siger. Fordi de her veje her er så altid lidt svære. Ved Mosen. Og du ved jo også Soderup. Og det er jo det, jeg mener med. Soderup. Ved jeg, hvor det ligger hen? Nej. Færdslev. Nyborg, Ullerslev. Ørbæk og Refsvindinge. Altså, hvilken... Hvad? Nyborg ligger hernede, right? På Fyn. Eller hvad er det? Højst sandsynligt. Hvorfor er det ikke... Jeg ved, hvor Nyborg ligger henne. Det ved jeg jo godt. Det kan sgu da ikke der godt det. Og det er jo Nordborg, jeg tænker på. Det er også fordi, jeg føler Færdslev. Det ved jeg jo godt, hvor ligger henne. Ørbæk og Refsvindinge. Det er ikke Fjerdslev, som ligger heroppe af. Der er tydeligvis Fjerdslev. Nyborg. Det er sgu da heller ikke Nyborg hernede. Nyborg. Det har jeg bare hørt før. Jeg sværger bare, det vil være hernede, men det er det, så vidt jeg kan se, ikke. 301 og 315, det er bare altid dumt at gå efter og lede efter det. Fordi hvad jeg har erfaret, så er det ikke consistent nogen steder i Danmark, at der er sådan et system med det på den måde. 301, hold kæft, mand. No way, Færdslev. Jeg fandt det kraftede med. Det var sgu det her. Hvor fanden ligger Nyborg? Nå, der. Jeg er bare idiot. Nå, der. Fedt. Undskyld. Færdslev og Ullerslev. Så Færdslev ligger der. Vi er enige om det. Soderup, det ligger lige der. Fed. Så Soderup. Så kører vi fra Færdslevvej. Færdslevvej. Skovhavevej. Vi var lige her. Ikke? Så det behøver ikke være sværere. Og det var virkelig heldigt, men det var fordi, jeg tænkte nok, Nyborg var på Fyn. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke bare vidste, at det er der, hvor man kører over broen. Men, nice. Men ja, som jeg sagde, jeg føler ikke, at de der landeveje har særlig meget, ikke noget system over sig. Det samme med motorvejene egentlig, for den sags skyld. Eller hovedvejene. Det er sådan lidt, ja. Nå, men vi har Øster Allé, privat og blind vej. Det er lidt synd for vejen, hvis den ikke kan se noget. Dårlig joke. Vi har Værket. Jens Værums Allé. Okay. Allé. Ej, det kan jeg ikke sige. Men det er lidt mere DK Taxa. Fedt, så vi er i Danmark. Fabersvej. Det er jo sådan lidt med alléer og sådan noget. Værket. Det er jo, at man hører mere om alléer i store eller større byer. Ikke no shit, fordi der er en sjovt nok lejlighed over det hele. Men er det her Randers Teater? Vi er i Randers. Fed. Fabersvej i Randers. Ved vi, hvor det er henne? Det gør vi nok ikke. Men hvis man kan finde andre Randers Teater. Det er noget rigtigt, det er. Okay, sygt nok. Jeg bare lige være sådan. What? Jeg vil jo tro, at det er rart, det er kunstmuseet. Pis. Det er fordi, jeg tænker, at teateret, det må jo ligge. Det er også Randers. Alle hader jo Randers. Det er jo sådan en ting, man lærer jo. Det er at Fabersvej. Og, hvad er det her? Mariavej. Fedt hvis.
Jamen altså. Det er fordi, jeg føler ikke, vi er ude mod Dronningborg. Mariavej, den. Glem hvad jeg sagde. Fabersvej, fed. Østerallé. Og den kører begge veje. Pis. Hvor kom vi fra? Vi kom øst fra. Mod øst. Til den her vej. Ikke? Østerallé. Hvad var det her? 1 meter endda. Det er voldsomt godt. Stærkt. Så kan vi godt lige rende os lige pludselig, hva'? Og hvis man ikke, altså som man kan se på den her, så er det en lille smule besværligt at finde noget her. Så skal man kigge på husnummer. Det er altid lidt sådan stalkeragtigt at kigge på husnummer. Nummer 28. Den her vej nummer 28. Fed. Og jeg ved ikke lige, hvad der sker med det her. Dårlig kvalitetskamera fra. Det er også 2011. Og nummer 50. Det kan jeg godt nok ikke se. Og der var den. Bogfinkevej. Okay. Tror jeg, det er det, der står. Ja, der er det også. Bogfinkevej. Fed. Bogfinkevej. Vel, det som. Man kan ikke køre længere der. Men vi skal virkelig snart have skiftet coverage på det her. Kan man ikke, fordi det er godt nok dårligt kvalitet, det her. Spændende. Gravhave Møllevej. Gravhave Møllevej. Mine øjne. Vibevej. Fedt. Nu kan jeg se noget igen. Stadigvæk Gravhave Møllevej. Vibevej. Bofinkevej. Det lyst til at lyde at sige, det lyder fynsk, men det kunne også bare, det er jo svært ved at reading guess i Danmark, eller sådan, tage nogle rigtige, vi er i vej i Gravhave. Hvis jeg vidste, hvor det lå, så har jeg nok gættet på det. Tæt på København. Jeg er overhovedet ikke tæt på København, 123 km væk. Forholdsvis tæt på Nykøbing. Selvfølgelig er det det. Gæsser, det ligger dernede. Nykøbing, det ligger her. Hvorhen ligger syd for Nykøbing og øst. Syd for Nykøbing ligger kun 4 km væk. Det kan jo ikke være, fordi det er specielt langt væk. Vi er ikke derovre, tror jeg ikke. Så jeg kører mod syd nu. Hvad fanden står der der? Så er der Kongsted. Tingsted. Tingsted. Gravhave. Bofinkevej. Jeg sagde Bofinkevej nummer 28, ikke? Det kan faktisk være. Okay, hvad siger vi? Så det her nede, hvor den ender. Bofinkevej. Hvad bliver vi med at gøre? Det er fedt. 29,35 og sådan noget. Jeg vil tro, vi vil være tæt på det, der hedder Drosselvej. Gå tilbage herop til. Så ligger der jo noget herinde til højre. Det ligger jo faktisk ikke ind til højre. Bibvej, det var den vej, vi kørte lidt før. Altså. Det er fordi, den ender jo ikke. Vi kan jo ikke være her. Det nægter jeg simpelthen at tro på. Det var fordi, men det der, det var nummer 28 jo. Vi er uden for nummer 28. What? Gå væk. Der er også en Bofinkevej 8. Jeg er også idiot, fordi selvfølgelig er det ikke dernede. Ja, før. Det var det. 17 minutter tog det. Hold da op, det tog lang tid. Men 24.888. Det vil jeg, og kan jeg godt gøre bedre. Men det bliver ikke lige i dag. Tak fordi, at I har set med, hvis I har set med.
Og så håber jeg, at I har lyst til at se med en anden gang, når jeg spiller det her igen. Farvel.